Kilden en nutidig lignelse. Da han var ung, havde han beundret den kilde til visdom, leg og rigdom, som hans skytsengel havde ført ham til. I sin iver havde han stolt fremvist kilden til sine venner og familie. Før han fik set sig om, begyndte vennerne og fremmede tilløbere at kæmpe om ejendomsretten til kilden. I kampens hede kom de til at trampe kilden i stykker. Der ærgede de sig, men blev enige om, at det nok var det bedste for deres venskaber og bekendtskaber. Alle gik de videre og glemte hurtigt alt om kilden til deres rigdomme, bortset fra ham, der først havde set kilden, dengang den var allermest uberørt og fortryllende smuk. Mange år senere vendte han brødbetyngen tilbage til kilden, og det mudrede syn fik ham til at græde. 10 fremmede havde fortsat med at ødelægge kilden og led hånligt af den. Ingen af disse mange fremmede troede på, at denne sørgelige mudderbøl nogensinde kunne have været en smuk og generøs kilde. Alt for længe havde han bebrejdet kilden for at have strålet så smukt og uskyldsrent, givet hende al skyld og ansvar for at ende som en sølle omgang mudder. Hun kunne også bare have ladet være med at forblinde ham. Nu indså han omsider sit svigt imod hende, og imod Guds gave. Han faldt på knæ og anmodede både Gud og kilden om tilgivelse. Tilgivelse og tilladelse til at genopbygge hende. Til han vidste nu, at kilden var noget ganske særligt, og ikke mindst kilden til en livsglæde og medmenneskelig rigdom, der har slået rødder i hans hjerte og sjæl. Kilden ville tilgive ham for hans tidligere uforsigtighed og grådighed. Kilden ville byde ham indenfor igen, så han kunne genskabe hende med sine blide og stærke hænder. Hans påskegave til kilden, Gud og til ham selv. Han kendte endnu ikke kildens svar, om hun overhovedet kunne huske, hvor smuk og givende en kilde hun engang havde været. Han lagde sig på sine knæ, fast besluttet på at grave hende fri af mudderet, om det så skulle tage ham resten af hans liv. Fra nu af vil han passe godt på hende og kunne dele hende med sine mest fortrolige. Neden under alt mudderet kunne han høre en svag klynken. Tiden var knap.